51 51 Sređivanje potrepština På inkøb Hoću u knjižnicu Jeg vil på biblioteket Hoću u knjižaru Jeg vil i boghandelen Hoću do kioska Jeg vil i kiosken Hoću posuditi knjigu. Jeg vil låne en bog. Hoću kupiti knjigu. Jeg vil købe en bog. Hoću kupiti novine. Jeg vil købe en avis. Hoću u knjižnicu da posudim knjigu. Jeg vil på biblioteket for at låne en bog. Hoću u knjižaru da kupim knjigu. Jeg vil i boghallen for at købe en bog. Hoću ići do kioska da kupim novine. Jeg vil i kiosken for at købe en avis. Hoću kod optičara. Jeg vil til optikeren. Hoću u supermarket. Jeg vil i supermarkedet. Hoću kod pekara. Jeg vil til bageren. Hoću kupiti naočale. Jeg vil købe et par briller. Hoću kupiti voće i povrće. Jeg vil købe frugt og grøntsager. Hoću kupiti peciva i kruh. Jeg vil købe rundstykker og brød. Hoću kod optičara da kupim naočale. Jeg vil til optikeren for at købe et par briller. Hoću ići u supermarket da kupim voće i povrće. Jeg vil i supermarkedet for at købe frugt og grøntsager. Hoću kod pekara da kupim peciva i kruh. Jeg vil til bageren for at købe rundstykker og brød.